Renault Twizy på en landevej. Prøv lige at lave en acceleration. Det går en lille smule ned ad bakke her. Men den kører ganske effektivt. Nu er der lige andre i vejen, så nu må vi lige bremse lidt. Prøver vi at give lidt gas igen. Han er rimelig hurtigt oppe i acceleration. Det er absolut til at følge med her i byen. Og så er der igen noget trafik, der signerer oplevelsen. Jeg kan se om lidt, så kommer det til at gå op ad bakke, så må vi prøve at se, hvordan den reagerer der. Om den kan følge med. Jeg sidder nu i Renault Twizy efter at have kørt omkring 15 km her i nærheden af Ringsted. Det har været en fantastisk oplevelse. Som I kan se, så skinner solen, vejret er godt, og så gør det absolut ikke noget problem, at der ikke er nogen vinduer i bilen. Bortset fra vindstøjen, når man kommer op omkring 70-80 km i timen, som er tophastighed, så er der ganske meget vindstøj, hvis der er modvind. Men ellers så er det ganske fint i det her vejr, det her klima. Dørene, som I kan se, der er vinduer forneden, ganske pudsige ting. Instrumenteringen, den er vanvittigt simpel. Der er selvfølgelig energimåler, batterimåler og hastighed og triptæller og et lille ur. Og når man skal vælge at køre frem eller tilbage, jamen, så er det D for drive eller R for reverse. Og trykker man i midten på begge knapper, jamen, så er bilen i neutral i frigear. En lille detalje, som er indbygget her, der er ikke noget lyd på bilen. Til gengæld kan man dreje den lille vippekontakt. Og så kommer der en lille fodgængeradvarsel i modsætning til det rigtige horn. En ting, man skal være opmærksom på, det er tilsyneladende ikke muligt at justere sæderyglænet i forskellige vinkler. Så hvis man overvejer den her bil, så skal man lige køre sig en lidt længere tur for at se, om man kan leve med den ene hældning, der er. Foran her er der et handskerum i hver side med lås på. Og bagved ved bagsædepassageren er der et lille bitte bagagerum. Et meget lille bagagerum. Men altså, man kan sidde 2 voksne her. At sidde bag i er knap så komfortabelt, men det kan da lade sig gøre. Og tak for lån af bilen hos smartcar.dk her.